Nu skal det handle om reservedele til campingvogn, nærmere betegnet de ting, som oftest måske skal skiftes. Og jeg er hos Fredensborg Campingcenter sammen med Peter, og han har hjulpet med at lave listen her over, hvilke ting, der oftest bliver skiftet. Og det er 10 ting, og vi starter med den sidste ting, altså ting nummer 10. Det, jeg står med i hånden her nu, det er forskellige dørholder. Vi har mange flere end lige dem her. Men det vigtigste det er, at når man snakker dørholder, og man ikke vil lave nye huller i sin autocamper eller campingvogn, det er, at man skal fylde hulafstanden på handdelen eller hunddelen. Men der er mange forskellige, der er også forskellige farver, afhængig af, hvad der sidder på vognen i forvejen. Og med her i hånden, det er en lås indvendig til en toiletdør, fordi den kan åbnes på begge sider. Men det, man skal gøre sig nøje, det er, om den er med et punkt, så er den jo kun låst her i. Hvis den er med tre punkter, så er den låst med stænger op og neden. Men det kan man se på den gamle. Så kan man se, afhængig af, hvis når man har sådan nogle, så findes der nogle mindre etpunktslåse til skuffer. Og der er så også hulafstanden, som man ikke kan til at lave nye der. Den er 27 mm, hvis man tager hulafstanden på næsten alle de her, så er de jo lidt større. Men det, man så kalder dørnmålet, det er der, hvor tappen den sidder og går ind i døren, men de er næsten ens alle sammen. Men der er også mange forskellige på lager. Alt det, vi ser her, det er rudeudstiller. Der findes mange flere end dem her. Vi har de fleste på lager. Det, der er vigtigst, når man snakker rudeudstiller, det er venstre og højre. Det er set inden fra vognen af og ud. Altså set inden fra vognen af, ud igennem vinduet. Det, man så skal gøre sig for, der findes jo mange forskellige, det er hulafstanden, hvis de er skruet på i vinduet. Det andet, det er, hvor mange klik er der. Et er, der står, at den er 300 mm lang. Men man kan jo se, de der hakker, der er på bagsiden, det er lige med klik. Så det er nemmere at se. Nu har jeg skrevet det på alle adre, om der er 4 klik, eller 5 klik, eller 3 klik. Så findes der de nyere vogne, der er ikke skruer i vinduerne. De sidder med sådan et system, hvor de bliver monteret uden skruer. Det, jeg tager her, det er en vinduesudskriver, der er monteret i vinduet uden skruer. Der sidder sådan et beslag, sådan en lille klipsbeslag i selve vinduet. Det man får at få dem af, så er der sådan et lille, det er svært at se, men der er sådan et lille hul her. Der tager man en lille dorn eller en lille bord på 2-3 mm, lige trykker ind, så kan man se, at den er åben her i enden, så kan man trække mod. Og også den her, der kan man se på bagsiden, den har 4 klik. De fleste skriver så, hvor lang den er. Det skriver jeg også på min hjemmeside. Den er 230, men hvor er det fra og til? Så det er nemmere at se 4 klik. Det, jeg står med her, det er en cirkulationspumpe, 12 volt fra Elte. Piskeris, stavpumpe eller hvad man vil kalde den. De holder jo en del år, men hvis nu man er fastlægger, og de står og kører mange timer, så på et eller andet tidspunkt skal de udskiftes. Den pumpe, det er den, der sidder nede i karret, der hvor man har glykol i, formentlig inde i klædeskabet, hvor man også kan se, om den er på min eller max. Den er med multistik, så den er også forholdsvis nem at skifte. Med hånden, det er en Tedford-pumpe til WC-tanken, eller til WC'et. Ligesom i vandtanken, der sidder der en vandpumpe nede i toilettanken. De er forholdsvis nemme at skifte. Der bliver solgt en del. De bliver leveret inklusiv kabelsko, krympeflex hedder det. Det er fordi, de skal samles ned i. Men det er sådan, når man køber tæt for ting, så er det ligesom at bygge Lego. Der er en vejledning med tegninger og fotoer og alt det der, så det er heller ikke det vilde at skifte. Vi sælger en del i forretningen, og vi har også en del salg på web. Den hånd her, det er klapper til strømindtag eller vandindtag. Det er mange gange det samme. Der findes jo mange forskellige, og vi har de fleste af dem på lager. De findes også i forskellige farver. Den jeg står med her i hånden her, det er den, der har været brugt til vognen op til 2004 eller 6. De er jo blevet erstattet af nogle nye nogen, og de sidst nye, der er det jo så smart, at i stedet for at den har sådan en tab, så er det en magnetlås, og de er rigtig gode. Dem har vi på lager også løse klapper.
Der er mange af de der, der efterhånden er udgået på grund af farver og det ene med det andet, men de kan erstatte sig nogle andre. Toiletterne, de indbyggede toiletter i campingvognen, der er to udgaver. Der er Tedford og så er der Dometic. De fleste har Tedford toiletter. Der sidder en pakning nede i den grimme tank, og den har det med, at den bliver slap, og så ligger der vand oven på tanken. Men det er ikke den store opgave at skifte den. Det eneste, man skal vide, om den er før eller efter år 2000, i dag er det jo faktisk kun dem, efter vi sælger. Men hvis man vil have, de holder længere, så kunne man jo investere i sådan en fra Tedford, sådan en sil-lubricane. Det er noget silikonespray til brug på pakningen, så de ikke tørrer ud. Varmvandsbeholderen, der sidder i en del campingvogn, det fleste, det er for Troma. Der sker jo det hver forår, der er nogen, der har glemt at lukke vandet af vognen. Så frostsprængerne, dem kan man købe en løs indsats. Det er også sådan, at vi har dem i ombytning, det vil sige, at man kommer med sin gamle uden varmelæme. Det vil sige, at varmelæmet beholder man selv, og så kan man få den lavet af os, men det er ikke det store. Hvis man ikke har 10 tommefingre, så kan man sagtens skifte den. For vi sælger rigtig mange hen over foråret, både på nettet og her fysisk i butikken. Der er også en varmvandsbeholder fra Elgena. Dem er der ikke i ret mange vogne, men dem har vi også på lager. De findes i to størrelser, i 3 og 6 liter. Når vi taler vandhaner, blandingsbatterier, de har mange navne. Så det vigtigste det er, at man skal finde ud af, om det er med slanger, det vil sige, det er slanger, eller om det er vandhaner, der har en anden type, altså med PX-rør eller PL-rør. Der findes et væld af forskellige vandhaner, men man skal også finde ud af, hvad størrelse hul er der i køkkenbordet eller vasken, så man ikke skal til at lave ekstra huller eller større huller. De nye vandhaner på de fleste nyere vogne, det er jo med PL-rør Uniquik-samlinger, 12 mm. Og der findes jo et hav af forskellige, det er en ting, men der findes også en masse samlinger, Uniquik-samlinger, men dem har vi også på lager. Så der skal man lige tage et billede, hvis man er i tvivl, så man kan sende det til mig. Jeg er altid villig til at svare tilbage, om det er noget, vi har eller ikke har, men vi har det meste. Der findes også specielle vandhaner til mærkemodeller, hvis man vil have noget, der er meget fancy til noget cape, eller for den sags skyld Adria-vandhaner, eller Knaus-vandhaner. Altså, vi har, så at sige, de fleste på lager. Når vi taler vandpumper, der er også nogen, der kalder dem dykpumper. Det er dem, der ligger nede i vandtanken. Så det, man skal gøre sig for øje, hvis man bruger brus, så skal man have en, der er lidt mere tryk på end bare 0,65 bar. De findes jo i 10 liter, 15 liter, 20 liter, men det er også lige så meget vigtigt, hvor meget tryk de kan skabe, hvis man bruger brus. Der er nogen, der er helt op til 20 liter, men kun 1,1 bar. Vi har nogen, der er 15 liter, 0,65 bar og sådan fremdeles. Vi har også nogle rigtig kraftige nogen. Der findes også nogle twinpumper. Dem har vi ikke lige PT, men den her den er også kraftig. Den er 1,8 bar, 24 liter, hvis man bruger brus. De fleste af dem, jeg har, det er til slanger. Der er også kommet dem, der bruges jo til Uniquik, hvor de her er koblet på. Altså, hvor der ikke er slanger i vognen, men hvor der er de der PL-rør, plastikrør.